Bamse Spektrum. En kraftig bombeeksplosion har netop ramt et stormagasin i New York. En gerningsmand, der går under dæknavnet Simon, har troet med yderligere terroreksplosioner, hvis ikke en række betingelser bliver opfyldt. Men fuck det. Bruce Willis, han skal nok ordne det. Ej, for satan. Bruce Willis er syg. Hans mor lige ringer. Hvad fanden gør vi så? Så bliver det vel Niels og Sune, altså. Fuck. Må jeg få nogle af dine chips også? Jeg er helt sikker. Hvad er det for nogle telefoner, vi skulle hen til, Niel? Det ved jeg ikke. Der er noget med ham der bombemanden ville ringe, ellers ville han bare springe alt muligt totalt i luften, mand. Det er basically ikke særlig fedt. Det er nok den. Ja. Der er noget med en skole, han ville springe i luften. Det er meget godt, det der med bacon. Ja. Tager du ikke lige telefonen? Tager du den, ikke? Jeg kunne bare godt tænke mig lige at slappe lidt af, for nu har vi bare løbet herhen, ikke? Hallo, er det bombemanden? Birds of a feather flock together, so do pigs and swine. Rats and mice have their chance, as well I have mine. Okker, kokker, gummi, klokker, mand. I'd advise you to take this more seriously. Jeg ved godt, det er rimelig seriøst, det med den bombe, som du vil springe i skolen der, ikke? Men nu er vi bare stresset så vildt for at komme herhen. Vi nåede ikke engang næsten at købe chips. There's a significant amount of explosive in the trash receptacle next to you. Skralderen! Whoa. Try to run, and it goes up now. Ah, men godt vi hører. Jeg tænker, at lige er sten. Det skal du ikke være bange for. Now, do I have your attention? As I was going to St. Ives, I met a man with seven wives. Every wife had seven sacks, every sack had seven cats. Every cat had seven kittens, kittens had seven sacks of wives. How many were going to St. Ives? Let's be heard again. Not a chance. My phone number is 555 and the answer. Call me in 30 seconds or die. Ej, jamen. 30 sekunder, det er alt for kort, mand. Prøv, vi skal løse den her gåde, ikke? Men jeg kunne bare lige godt tænke mig lige 5 minutter. Der er heller ikke... Jeg prøver bare at trykke det første nummer i rækkefølgen der. Hallo? Og hvad, mand? Er det bombemanden? Det er sgu da rimelig heldigt, mand. Så springer du ikke bomben i luften, vel? But you're 10 seconds late. Ej, men det er stadig meget vildt, ikke? Har vi ramt det rigtige telefonnummer, Simon? Er det ikke okay, så? Kan jeg så ikke lade være at springe bomben? I didn't say Simon says. It's 9:50. The number 3 train is arriving now. I left something provocative on that train drum. Simon says, get to the payphone next to the news kiosk in Wall Street Station by 10:20 or the number 3 train again. And its passengers vaporize. Use any means of travel other than civilian, I blow the train. Attempt to evacuate the subway, I blow the train. Der er lige nogle flere, de er bæk. Helt ærligt, mand. Nu er vi lige løbet. Kan vi ikke lige stå ind 5 minutter, mand? Inden vi skal hele vejen. I'll call you in 30 minutes. Be there. Der er ikke noget derovre på 30 minutter, mand. Det kan overhovedet ikke lade sig gøre, mand. Det, jeg synes, vi skal gøre, det er, jeg synes lige, vi skal spise de her chips, ikke? Jeg synes, at vi lige skal købe nogle nye. Og så lige tage 5 minutter, hvor vi stener. Og lige tænke over, om det overhovedet kan lade sig gøre med det her, når der er så meget stress på, ikke? Ja. Gramse Spektrum præsenterer Hvad laver du, Claus? Hvad laver du, Claus? Ikke noget? Eller, ikke noget? Det er det første, man gør om morgenen. Det hører bare med til en god start på dagen. En grøn Cecil er bare et must. Den er frisk, og så går den godt i spænd med et par elefanter. Og måske en lille snaps. Det er det, man kalder et morgensæt. Og så er jeg klar til en skål cornflakes. Uden mit morgensæt,
Jeg er aldrig nået til cornflakes. Mine hænder ryster simpelthen for meget til at kan ramme tallerken. Et morgensæt er godt for balancen. Når jeg har fået det, så er jeg klar til morgenmad. Nå, men nu tror jeg, de er ved at have fundet bomben. It's not rigged. Ja. Pull it. Jeg håber, at jeg er med mig, det er bomben, for jeg er så træt af at gå rundt og lede hele tiden, mand. Ikke flere bækker end de der. Hvad, mand? I'd say you could call off your search. Det er bomben. Can you stop it? I shouldn't even touch it. Who knows what kind of booby traps this thing's got. When do we evacuate? Simon says he sees one kid leave the building. Fine, there's a chance that somebody's still watching, but we can't stand here with our thumb up our ass waiting for this freaking thing to blow up. Hey. Prøv at høre, nu synes jeg lige, I skulle tage og slappe lidt af, ikke? For jeg ved godt, det er gået rimelig dårligt med alt det der med bomberne, der hele tiden er ved at eksplodere det, ikke? Men derfor der, synes jeg ikke, I skal blive uvenner, fordi I skaber sådan en totalt anspændt stemning. Så skal vi ikke bare lige stene i 5 minutter, altså? We're gonna have to go with the evacuation. We're gonna go! Øj, mand! Nu tager jeg lige 5 minutter, hvor jeg stener, fordi det her... Det er så vildt. Har du flere chips? Denne uges 12. plads var Recycling Jennifer med LP'en Mystery Dog. Efterpladsen var Psyched Up Janus, som vi lige hørte. Og på denne uges 10. plads er det så den 9. i rækken af coverversion LP'er fra Smølferne. Smølf my bitch up. Gramsespektrum præsenterer. Hvad laver du, Claus? Hvad laver du, Claus? Ikke noget? Eller, ikke noget? Gramsespektrum.